giver den hård fylde og blødhed på én gang. Fylde som fest og blødhed som fylde. Nyfinis er bevigende MP+. En unik fugtighedsgiver, som genopretter hårets naturlige fugtighedsbalance og giver det flot fylde og blødhed. Vil du have hår, som er lige så smukt som det fylde, så er der kun et valg. Nyfinis. Du føler forskellen. Jeg er begyndt at gå til amatørteater. Så skal du have noget beroligende. Jeg skal fornøve mig. Jeg skal synge en duet sammen med en pige. Kunne du lige være hen? Det er den der. Blandeskole. Hvis du hende der, hun melder fra, kunne du springe ind? Ja da. Bare ikke om fredagen. Der er åbent til 8. Bakterier i munden giver problemer. I værste fald. Paradentose. Sensium indeholder enzymer, som hjælper mundens egne enzymer med at hæmme bakterievæksten. Læs mere i vores brochure eller spørg tandlægen. Sensium er et totalt tandplejesystem, der beskytter tænder og tandkød døgnet 24 timer. Sensium mundskyld hæmmer bakterier og forlænger sensium-effekten. Det gør en stor forskel, hvilken idé man bruger, der drejer sig om at holde huden tør og børnene glade. Det er derfor, jeg kun bruger Pampers Baby Prime. Det er den blæ, jeg stoler mest på. Jeg arbejder som sygeplejerske på en børneafdeling. Jeg skifter og puster børnene, og det er vigtigt for mig, at de føler sig tørre og godt tilpas. Jeg var på besøg hos en veninde og havde lånt nogle blæer. Pigerne og jeg havde haft en dejlig dag, men på vej ind er det sidste kede af det, men det er koldt. Så jeg skynder mig hjem. Da vi kommer hjem, ser blæerne fine ud på ydersiden, men så opdager jeg, at børnene kunne føle helt koldt og klamt. Så gav jeg børnene en Pampers på med det samme. Kun Pampers babybleje opsuger væsken så godt, at den næsten lækker. Og dermed holdes barnet mere tør. Det er helt anderledes med Pampers Baby Dryer. Williams hud føles ikke engang fugtig. De føles som om de lige er skiftet. Pampers Baby Dryer. For tørre og glade børn. Verden bevæger sig fra morgen til aften. Jyllandsposten, Danmarks førende avis, følger verdensbrandpunkter. Både i udlandet og herhjemme. Time for time. Minut for minut. Nu orienterer vi danskerne hele døgnet på tekst-tv her på TV3. Direkte fra redaktionen. Slå om på Jyllandspostens elektroniske avis. Tekst-tv tid 110 på TV3. But you see, the problem is I'm adopted, so I don't know who my dead relatives are. First parent has a right to privacy. From the world, yes. From her own child, I don't think so. I'm terribly concerned that you're getting personally involved with it. She needs my help. For most people, this is an emotional issue. But for myself, it's simply a matter of life or death. The guy I'm trying to eat in a day is connecting to you. It's the person you're going to do the test.